Og ved du hvad? Nu gør jeg det samme! Nu gør det! 1, 2, 3, nu! Nu har I fået en belønning, fordi I har set den. Nu får jeg simpelthen en belønning for, at jeg ser den med så lang tid. Ja. Sådan! Jeg vidste bare, hun ville skrige. Nu! Hej, nu vil vi dykke helt ned under vandet. Hurtigt efter hinanden. Gør det, Linda. Ja, det var godt lige. Klar. 1, 2, nu! Nu må vi gå hjem. Så skal vi hjem og fejre det! Skal du ikke stoppe for den? Jo, Det var godt. det skal jeg lige gøre.